Velkommen til Fyn igen. Det er jo her, den lille triller rundt. Vi har faktisk ikke rigtig fået kaldt den nogen navn. Det har været, vi har prøvet lidt med Trunte og Skildpadden og sådan lidt forskelligt, men det er mest robotten. Vi synes, den har været ret nem at have med at gøre. Vi har prøvet at justere lidt på tider og dage, hvor den skulle køre, og det vi har stort set ikke haft fat i manualen. Det har vi klaret ud fra den fine forklaring, vi fik, at den blev installeret. Så vi har ikke rigtig haft nogen problemer med driften af den. Den har trillet afsted, som den skulle. Der er ikke meget støj ved sådan en maskine der. Den kører lige så stille og roligt rundt, og det har naboen da også bemærket. Så der måtte vi gerne lave et hul i hækken, hvis det kunne lade sig gøre. Den har givet os en lille smule mere tid, og det har vi så kunne bruge på nogle andre i familien, som i øjeblikket har lidt brug for at få en hjælpende hånd. Så har det været dejligt at vide, at man kunne tage afsted og gøre lidt, og så var plænen klart, når man kom hjem. Vi har et par enkelte steder, hvor der er lidt pillestående. Og det er måske noget af det, vi kunne prøve at bruge supporten til. Vi har egentlig ikke følt, at vi har haft brug for os at få noget support til den. Men man kunne måske godt optimere lidt på et par hjørner og kanter og bagved et træ, hvor den har lidt svært ved at lige fange det sidste. Vi kan lige gå med herom bagved huset og se, hvor og der er et lille område, den er ikke helt lige for med. Men det kunne selvfølgelig være sjovt at prøve, om man kunne få et godt fokus. Når vi kommer herom, så er der lidt mere trangt, og så er der lidt frem og tilbage, både mellem sten og det lille træ. Og der får vi altså sådan en lille helligdagsplet herovre. Men det er vist de små tingsafdelingen, så det går nok. Vi siger tak her fra Odense.